så hører jeg, hvad folket siger. Jeres navn står på, og vi går op og skriver på, hvor I sover. Den kan I skrive på, hvis I har ændringer i forhold til det i går. Det vil sige, hvis I sover andre steder, det der står her. Det ved I jo selv, om I skal sove et andet sted, end der, hvor I sov i går. Hvis I sover et andet sted, så finder I jeres navn. Det står jo i rækkefølge. Bladrer man bare i gang. Finder sit navn, streger over det, der står i går. For ellers har jeg jo ikke en chance for at vurdere, om det er det fra i går, eller det er, der tæller. Streger man derovre, så står der i forvejen. Så skriver man, hvis man er på et andet værelse. Og når jeg er vagt, det er bare så jeg var i tvivl om, det er gået fra, det samme, der står der på vagt i går. Så sover man ikke flere på værelset, end værelset er bygget til. Det er tomandsværelse, så er det 2, hvis det er 6, så er det 6. Det er jo med brandmyndighed og brandsikkerhed. Hvis man pludselig skal evakuere, så aner man ikke om, at der sover 6 mere derinde, der skal. Så jeg skal tage en tog på. Godt. Det var den ene ting. Bente snickerskrig. Kloden har mange forskellige slags